mig, din rare rumforsker Paxi. Der er så mange sjove ting, man kan gøre udendørs på den smukke planet Jorden. Og at flyve med drage er en af mine yndlings. Det kræver vind at flyve med drage. Vind er bare luft, der bevæger sig. Lad os se, hvordan det foregår. Du kan ikke se det med det blotte øje, men luft er en blanding af forskellige gasser omkring dig. For eksempel den ilt, vi indånder. Vægten af disse gasser trykker ned på jorden og skaber lufttryk. Hvis trykket ændres, begynder luften at bevæge sig. Lad mig vise dig, hvordan det sker. Det her er ækvator, som er den del af jorden, der får mest sollys. Solen varmer luften op, så gasserne spreder sig og stiger op i atmosfæren. Det skaber et område med lavt tryk på overfladen. Her ved polerne er det koldt, så gasserne holder sig tæt sammen og trykker endnu mere ned på jorden og skaber et område med højt tryk. Luft bevæger sig altid fra et område med højt tryk til et område med lavtryk. For eksempel på jordens overflade fra de kolde poler mod den varme ækvator. Og så kommer der vind. Men på vejen derhen skifter luften retning. På grund af jordens rotation, så vinden kan komme alle steder fra. Vind udgør en stor del af vejret. Den kan føre varme eller uvejrsskyer med sig. Der er forskellige måder at måle vind på. Lad os finde ud af mere om det. Vi kan måle vinde fra rummet ved at bruge satellitter som Aeolus. Den første, der direkte undersøgte den luft, der bevæger sig. Det målte den med en laser, der udsendte et skarpt lys. Vi kan også måle vind fra jorden. Du har sikkert set en vejrhane på hustaget, der viser, hvilken retning vinden blæser i. Vejrstationer har lignende udstyr, der hedder en vindmåler, og som viser dig, hvor hurtigt vinden blæser og i hvilken retning. Vejrballoner måler også vindhastighed og vindretning, når de stiger op gennem atmosfæren. Der bliver opsendt mere end 1000 balloner hver dag over hele verden for at få et overblik over vinden. Dataene bruges til at lave vejrudsigter, som du kan tjekke for at se, hvilken dag det er bedst til at flyve med drage. I dag har vi lært: vind er bare luft i bevægelse. Luft er en blanding af gasser, og vægten af gasserne trykker ned på jorden, så der skabes lufttryk. Når det er varmt, stiger gasserne i luften opad og skaber et område med lavtryk. Når det er koldt, synker gasserne ned og skaber et område med højt tryk. Vind dannes, når luft bevæger sig fra et område med højt tryk til et område med lavtryk. Vind kan måles fra rummet med satellitter, som for eksempel Aeolus. Vind kan måles på jorden med udstyr som vejrhaner og vejrballoner. Vind udgør en stor del af vejret og kan føre varme eller uvejrsskyer med sig. Vi ses snart igen, så du kan se flere utrolige ting om din planet og universet.